almost done. That's good. Thomas! Hey, hvad så, YouTube? Det var det endelig godt, du kunne komme forbi. Nu skal du høre, jeg er lige kommet cirka en time siden, at jeg kom af et møde her med, Galaxy-gruppen. Vi sad på Discord og snakkede lidt frem og tilbage om, hvordan det var med det her supernova. Så jeg synes, det var fedt, du gad at komme forbi. Ved du hvad? Jeg synes lige, du skal tage plads herovre på den anden side af bordet. Kom, over med dig. Sådan der. Det var det endelig godt, du kunne kigge forbi, YouTube. Nu skal du høre, jeg, det er en times tid siden, at jeg kom af, så jeg lige sidder og redigerer lidt. Og så kommer du så ind i døren. Super fedt. Nu skal du høre her. Vi sad over på Discord og snakkede lidt frem og tilbage om, hvordan der vil ledes, og vi har faktisk fortalt de nominerede op. Vi har fundet ud af, hvem der skal nomineres i de forskellige grupper. Vi har delt dem op, og vi har gjort det inde på vores hjemmeside, nemlig ja. Så det er www.supernova-award.dk. Jeg synes, du skulle tage og gå derind. Læg din stemme. Fortæl os, hvem du synes, der eventuelt skulle vinde i de her forskellige kategorier. Og når du så alligevel er derinde, så synes jeg også, du skulle tage og så investere i en billet til showet. Eventuelt et par stykker, så kan du tage et par af dine venner med. En billet per næse, det er 100 kroner. 100 kroner, det er altså ikke ret meget for en hyggelig aften sammen med dine venner. Det bliver da mega fedt. Vi har standard det show, og vi glæder os meget til at vise dig og underholde dig. Og til det her underholdningsshow her, det synes vi også, du skal investere i nogle drikkebilletter. Når du alligevel er inde og kigge på billetter, så kan du få for 100 kroner, der kan du få 4 drinks, og vi giver den 5. gratis. Så jeg synes også, du skulle tage og investere i sådan en billetting der. Den koster også 100 kroner, så det er altså rimelig okay. Det er det, jeg kalder et godt tilbud. Det er et fund til de penge. Det er nemlig. Ved du, hvor det hele skal holdes henne? Nej, nej, det gør du ikke. Jamen, hold din heste, så skal jeg fortælle dig det. Det er i Odense. Vi har været til Ninja. Placerer det relativt smart for sådan en som dig, hvis du skal med tog, hvis du skal med bus, eller kommer langvejs fra, eller sådan noget. Cirka 70 til 100 meter væk fra hovedbanegården, der er der noget, der hedder et ungdomshus sødt. Der holder vi vores show. Jeg synes, du skulle tage at komme. Stemmerunden, som vi går ind i, eller er gået ind i, slutter her den 25. i den her måned. Så tæller vi stemmerne op, og så har vi et show til dig. Den 1. i 6. Det er lørdag. Ikke denne lørdag, men det er den 1. i 6. og det ligger på en lørdag. Så der er ikke rigtig nogen undskyldninger for ikke at komme. Det synes jeg faktisk ikke, der er. Jeg synes, du skulle tage dine venner med, og så synes jeg, I skulle investere i nogle drikkevarer, og have jer en knaldhamrende fed aften. Og ved du, hvad det bedste af det hele er? Du har en mulighed for at møde nogle af de andre YouTubere, som du går ind og nominerer på, som du går ind og måske oven i købet ser til daglig. Åh, hvad, mand? Vil det være fedt? Det tror jeg, det vil. Var det en fed nyhed? Det tror jeg, det var. Det synes jeg, det var. Jeg synes, du skulle tage og gøre dig selv den tjeneste, og så se at komme afsted. Ind og stem. Lad være med at hænge her. Kan du komme afsted? Ja, yeah. Det bliver så fedt, det her, det kan jeg godt sige. Vi glæder os helt vildt meget til at skal underholde dig og dine venner. Det gør vi. Så jeg vil over til min redigering igen. Jeg er lidt bagefter med det. Så kan du have det rigtig, rigtig godt. Så ses vi lige pludselig. Eller så ses vi faktisk. Vi har måske en date, der hedder den 1. 6. Kan du hygge dig? See ya. Take care. Cheers. Adios amigos. Bye bye. Moi. Det bliver fedt. Det gør det. That's a good part. Ej, du er her ikke stadigvæk. Du hænger ikke her. Du bliver ikke hængende her. Kan du så komme afsted? Over og stemme med dig. Det var www.supernova-award.dk. Kan du så komme afsted? Over og find dine billetter, inden der bliver udsolgt. Det vil være en god idé. Det vil være en god idé. Ej, men jeg er fyldt med gode idéer. Kom så afsted med dig. Ej, nu holder du. Du bliver ikke hængende her. Kan du så komme afsted? Ellers så hjælper det altså godt nok. Nu, jamen, det bliver jeg nødt til. Hvis du ikke selv kan, kan du så komme afsted? Så ses vi. Okay. See you, take care, cheers, adios amigos. Bye bye. Moin. Og husk så at komme over og stemme med dig.